Tiden går, hvad venter du på? Ja, den pizza, jeg lige har bestilt, din idiot. Nå, men må jeg få et stykke? Jeg hedder Kurt. Kurt. For det første, jeg hedder ikke Valde. For det andet, hold din kæft. Prøv at... Ja, og du er pissegrim. Ikke meget længere. Ej, nu er det nok. Det ender med at tage en lille banan og proppe den op i røvhullet på dig.